Hejsa, og velkommen til en kort video, hvor jeg vil præsentere Cocoon Aeris, som er en lofthængt biopejs fra producenten Cocoon Aeris. Cocoon Aeris holder til i Spanien, og pejsen her er designet af den industrielle designer Federico Otero. Her i Danmark er Aeris specielt kendt for at være udstillet i TV2 studie i Tivoli, hvorfra de sender Go Morgen Danmark og Go Aften Danmark. Cocoon Aeris findes i to forskellige modeller. Den findes i den sorte her, og en i poleret stål, som vi tager hænge herover. Til Aeris har man mulighed for to forskellige loftstænger. Den jeg har her er en teleskopstang i stål, og den gør, at man kan ændre længden på den, mens pejsen er monteret. En anden mulighed er loftstang i sort. Loftstang i sort består af fire dele på henholdsvis 1 meter, 50 cm og 2 på 25 cm. De skrues sammen til den ønskede længde med en maksimum længde på op til 2 meter. Tillægsstænger er mulige at tilkøbe til begge de to loftstænger. Cocoon Aeris er udstyret med et manuelt brandkar som det her på 1,5 liter. En opfyldning på 1,5 liter bioethanol giver op til 5-6 timers brændetid. Bioethanolen påfyldes direkte ned i åbningen her på brandkarret, og man tænder ilden med en lang lighter. For at justere på hvor stor flammen er, kan man tage spjældet her på toppen af brandkarret og køre det hen over ilden. For at slukke for ilden, tager man spjældet og kører det hele vejen hen over brandkarrets åbning, og man kæler dermed ilden. Installationen og monteringen af Cocoon Aeris er super nem og super simpel. Den kræver ikke strøm, og den kræver heller ikke nogen tilslutning af skorsten. Grunden til, at det ikke kræver skorsten, det er fordi ved afbrænding af bioethanol, så danner man kun varme, lidt fordampet vand og CO2. Og det er derfor ikke nødvendigt med en skorsten, som man fx kender det fra en traditionel brændeovn eller en gaspejs. Selve monteringen består af fire skruer, der skrues fast i loftbeslaget, hvorpå man monterer loftstangen. Området omkring selve pejsen, der anbefales det, at man har minimum 10 cm ind til en væg, og til brandbare materialer, som f.eks. gardiner, der anbefales, at man har minimum 1 meter sikkerhedsafstand. Af relevant tilbehør til Cocoon Aeris er det værd at nævne forlængerstænger til loftstangen. De findes både i sort og i stål, og findes i forskellige længder. Har man et skråt loft, hvorpå man ønsker at montere pejsen, er det muligt at købe et skråt loftbeslag til stålstangen. Derudover anbefaler vi altid, at man bruger en lang lighter, når man antænder biopejsen. Ønsker man at omdanne Cocoon Aeris til en fritstående pejs som Cocoon Pedestal, kan man tilkøbe et konverteringskit, der gør, at Cocoon Aeris kan bruges som en fritstående biopejs. Skulle du have flere spørgsmål, så er du selvfølgelig altid velkommen til at kontakte os på telefon, mail eller på vores live chat på vores hjemmeside.